Nordeas hovedsponsorer i denne sæson er Vandbolig Aarhus City, JCN Bolig, Sparkassen Danmark, Lighthouse og Nordicus Aarhus. Co-sponsorer er Kai Uppermadsen Aarhus, Frohvej og Rigsgaard-Ryne. 12. sponsor er Sporting. Kampbolden præsenteres af Vandbolig Aarhus City. Du kan læse mere dansk kamp på bankmæs.com og på bankmæs app, som du kan downloade i App Store eller i Google Play. Her kan du blandt andet se holdopstillingerne til dagens kamp. Gør de som 16.000 andre, følg bankmæs på Facebook, på Twitter, på Instagram og på LinkedIn. På den måde får du hele tiden de seneste nyheder om dine yndlingsbjørne. Næste hjemmekamp er fredag den 22. april, og bankmæs spiller første DM-semifinal her i hallen. Der til vores kl. 18.30, køb dine billetter på bankmæs.com eller på bankmæs appen. Danmarks i øjeblikket to bedste basketballhold mødes i dagens kamp. Det er dels en kamp mellem Loretta nummer 2 i basketligaens slutspil, og dels en forpremiere på den pokalfinale, de samme to hold spiller på søndag i Fort Horses. Velkommen til basketligakamp i Aarhus. Velkommen til gæsterne fra Svendborg Rabbits. Og velkommen til dit hjemmehold fra Bakkenæs. Dommerne i dagens kamp er Anna Brass, Kenneth Olsen og Jesper Mikkelsen. Udholdet fra Svendborg Rabbits stiller til kamp med følgende hold. Nummer 4, Tommy Gathright. Nummer 9, Martin Lindholm Christiansen. Nummer 10, Oscar Jørgensen. Nummer 12, Oliver Sprød. Nummer 13, Torres Silverstrøm. Nummer 17, Sofus Hotel. Nummer 20, Jimmy Jean-Baptiste. Nummer 21, Fenton Bradley Jr. Nummer 22, Nicholas Jensen. Head coach er Jimmy Moore, assistant coach Marco Cennini. Bakkenæs følges til kamp af The Bears Cheer Team. Tag godt imod dagens hjemmehold! Here are the time of the snow.
med nummer 25, præsenterer bandemedlem Travis Taylor. Og med nummer 32, præsenterer i Jørgensen Bolig, Jerry og Bibi Jackson. Head coach Anders Hummer, assistant coach David Bowles, tennis coach Arne Hall, fysioterapeut, præsenteret Peter Sund, Mr. B, Ashani og leder Svend Palmer Andersson. I dag ruller en spiller 100 kampe for Bang Bears. Dertil kommer, at spilleren har deltaget i 52 basketballkampe for Bears Academy. Den 22-årige jubilæum er modtaget på Gert Blomstrøm fra Hasse Blomstrøm af Bang Bears Head Coach Anders Sommer. Ja, giv en stor hånd, Magnus Mølgaard!
rigtig god fornøjelse med dagens topkamp i Basketligaen. Thank you.
Thank you.
Dagens konkurrence i halvårspausen er øst mod vest. En deltager fra Øerne og en deltager fra Jylland. Konkurrencen er præsenteret af Bærs Fanshop, som er her i halen. Vi sender hun en gang præmien af popcorn fra Bærs kiosken og et t-shirt til vinderen. Deltagerne er fra Hørsholm Basket Adli og fra Nystrup Basket Mads. Adli og Mads bedes henvende sig bag en kurve. Bakken Mads angriber. Vi er faktisk i en periode. Thank you.
hånd på Fyn og Sjælland. Kan Jylland lige lægge den over nu, det der? Prøv lige gerne den jyske hånd. Og I må lave sidste gang Fyn og Sjælland. Ind på bankværs kommer nummer 5, Ryan Evans, nummer 8, Garby Lukic, og med nummer 12, Tyler Boy. Og den film skal vi om, at man ikke må sidde på trapperne. Der må ikke sidde på trapperne. Tak for det.
Nicolas,
Marianne Holmberg. Travis Taylor.
Ind på Bandes kommer med nummer 13, Morten Simons. Jeg håber, at I hjælper her publikum. Vi kører stadigvæk Jylland mod resten af landet. Så hvis Jylland, hvis I
de vil hen på Mads. De vil lige få et nyhold til Mads igen. Og Fyn og Sjælland vil sige det med hen på Mathias. Vi får et nyhold til Mathias. Mads og Mathias, I er begge to med på, hvordan konkurrencen fungerer. I skal ned og score hurtigst muligt. Er I klar? Vi får lige en bold til Mathias også. Og vi har en rebounder på hver anden. Kan vi lige få et kæmpe bifald til, inden vi går i gang igen? Mads og Mathias, er I klar til at gå i gang? Publikum, I hjælper mig med at tage ned, så siger vi 3, 2, 1. Og Mathias er skruer som det første. Mads og Anders, og jeg skal skyde dem. Og så Mads, du kan gøre det. Han skruer der. Han går over en kajl nu. Mathias har det tæt på. Der er skruer der, Mathias har mået kajlen hver gang. Mads og Anders, og det kommer der, skynder Mads, skynder. Og Mathias skruer. Kan vi få mig langt om den to, tak. Og der skruer Mads. Kæmpe bygge til Mads. Og Mathias også. Vi går frem og tilbage lige nu. Og Mads bruger igen. Tak for os. Og Mathias lige så. Og Mads bruger igen. Kan vi lige få et kæmpe bygge til den to? Vi skruer på det hele lige nu. Og Mads igen. Mathias også. Et lige bygge det op her. Og så Mads, det er nu, det skal være. Men Mathias skruer også. Og Mads skruer også. Skynd dig, at vi lægger ind, Mads. Og Mads, han skruer igen, og vi lægger Mathias op. Skynd dig, at vi lægger ind, Mads. Publikum vil hjælpe mig, Mads, at vi lægger ind, Mads. Skynd dig. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Og Mads, mig er den endnu tættest på dig. Og du er den der, der skulle have sidst, så du er dagens vinde. Mange tak for indsatsen. Mathias, tak for at komme hele vejen til Jylland for at tage et fri på Lystrup. Men god indsats. Og præmien til begge to er her i gavekort op til Bakken Bærs Shop. Kæmpe bifald til vores to konkurrencedeltagere. De gjorde det svært for hinanden. Vi skal gøre opmærksom på, at i halvlejen er det ikke tilladt at gå ind på banen.
drenge igen her i anden halvleg. Jeg håber, I vil hjælpe mig her med lige at få prøvet en ting. Hvis vi nu har den her del af halen til at råbe fart køn, så har vi den anden del af halen til at råbe bæres tilbage. Vil I være med på at prøve det? Prøver vi her. Fart køn! Fart køn! Bæres! Fart køn! Bæres!
anden fejl, anden hold fejl. Thank you.
chance. Til Travis Taylor. Det var hans første fejl, og det var fjerde hold fejl. Thank you.
til at være ligebøvrig. Næste hjemmekamp her i Barberingskovhallen er fredag den 22. april. Det er den første VM-semifinale. Modstanderen er endnu ikke kendt, men det er måske afgjort i aften, når den næste hedder Randers mødes. Det kamp kommer til at se på Sportline. Der er tip-off den 22. april kl. 18.30. Køb dine billetter på bankvers.com eller på bankvers.com. Så får du endnu en god oplevelse med bankvers. På søndag er der pokalfinale kl. 15.30. Bankvers mod Slipper Rabbits kamp spilles i Fort Horsens. Se kampen, så er det så fort meget. Fenton Brandon Jr. for fjerde fang, tredje hoppe. Inden kommer Oliver Sprøm ind på bankvers nummer 3, Anton Harbo. Michel Juf, første fejl. Thank you.
Thank you.
Thank you.
helt god hånd til Bears cheerteam. Thank you.
Lukic. Første fejl. Tredje fejl. Thank you.
Ja. Vi skal lige have alle spillere til at forlade banen. Både bakmærspillere og festivalspillere. I må skrive altså hver for ude på banen. Vi skal have ryddet banen, så vi kan starte igen. Så alle spillere af banen, inden jeg tager til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak for det.